Rødtrådsveteranen og rockulven Peter Belli stiller op for Vesterbro i København. Jeg elsker jo Vesterbro, fordi det er jo et sted, hvor der er plads til alle. Det er lige meget, om du er stor eller du er lille. Sammen med sin søn Michel skal han samle et kor på 20 lokale sangere. Så hvis du har lyst til at komme ud til en audition, vil vi være meget glade. Ja, ja. Det har forandret sig noget, siden jeg var barn, men altså, det er stadig lækkert derinde. Vesterbro bliver ved at være Vesterbro. Tak skal du have.